Kampen for den universelle valgret og for kvinders stemmeret udspillede sig i årtierne omkring 1900. Vi kender den nationale historie, at kampen for valgret udspillede sig både nationalt og lokalt. Hvad der er mindre kendt i forskningen er, at der ligeledes var en stærk international inspiration. Ligesom man i dag lader sig inspirere andre landes politikker, af internationale organisationer, NGO'er, af politiske og filosofiske strømninger, gjorde man det samme i samtiden. Den internationale inspiration kan betragtes på tre måder. Dels som eksemplets magt, altså man lod sig inspirere andre lande. Dels som et spørgsmål om de mest radikale, netop de britiske suffragetter og deres radikale kamp for stemmeret. Endelig er der en filosofisk inspiration i form af den britiske filosof John Stuart Mill. Lad os kigge på eksemplets magt. Her spiller de nordiske lande en særlig hovedrolle for opnåelse af valgret i Danmark. I de nordiske lande opnåede man valgret gradvist, både i forhold til forskellige politiske organer, men også i forhold til forskellige grupper af kvinder. Selvforsørgende kvinder, enker etc. Både i Norge, Sverige og Finland opnåede kvinderne valgret, før de gjorde i Danmark. Et særligt eksempel her er Finland, hvor både kvinder og mænd opnåede national valgret, altså universel almindelig valgret, allerede i 1906. Et andet interessant eksempel er Island, der henlå under det danske kongerige. Her opnåede kvinderne lokal stemmeret allerede i 1882. Der var med andre ord mange muligheder for at kigge udenlands for at lære noget nyt om, hvordan processen for valgret kunne opnås. De danske valgretsorganisationer var skarpe. De interviewede nordiske kvindelige politikere med henblik på at få erfaringsindsamling og høre deres stemmer, og ligeledes i forhold til at lære om selve processen, altså hvordan eksempler fra de nordiske lande kunne tjene i Danmark. En anden inspirationskilde er de britiske suffragetter. I Storbritannien var der forskellige organisationer, der kæmpede for kvinders valgret. Organisationen Women's Political and Social Union er en særlig interessant fortælling. Denne organisation anvendte faktisk radikale metoder, militant teknik, i kampen for kvinders valgret. Man ødelagde kommunikationsmidler, postkasser, telefonbokse. Man anlagde brandattentater, afbrød offentlige forsamlinger, ødelagde sportsfaciliteter og kunstgenstande. Der var kort sagt tale om meget radikale metoder med henblik på at opnå valgret for kvinder. De britiske suffragetter blev anholdt, kom i fængsel og indledte sultestrækker. Her blev de mødt af et repressivt system svar i form af tvangsfodring. Det er klart, at de danske valgretsorganisationer havde en meget mere reformvenlig kurs. Man forhandlede, man skrev indlæg i pressen. Der var ikke denne radikale inspiration. Dog var der et særligt punkt, hvor de danske valgretsorganisationer kunne lære de britiske, nemlig i forhold til pressen. De britiske suffragetter havde en klar pressestrategi. Man kommunikerede med pressen via sine aktioner, både i forhold til indlæg og i forhold til fotografier. De danske valgretsorganisationer lod sig inspirere. Man anlagde en pressestrategi, formede et pressebureau, skrev indlæg i pressen, og man opnåede faktisk en massiv kampagne i pressen med henblik på kvinders valgret. En tredje inspirationskilde for den danske valgret finder vi i den britiske politiske filosof og politiker John Stuart Mill. John Stuart Mill var radikal i sin samtid med sin idé om kvinders politiske rettigheder. Han skrev bogen Kvindernes underkuelse, der udkom i 1869 og blev oversat til dansk af Georg Brandes samme år. Bogen vakte enorm opsigt i Europa med sit radikale forsvar for kvinders politiske rettigheder. Kvinders stilling i samfundet var et tema, John Stuart Mill tog på sig. Dette galt både i hans valgkampagne i 1860'erne til britiske underhus. Det galt ligeledes en berømt brandtale, han holdt i det britiske underhus i maj 1867. Hvor han argumenterede for kvinders valgret. Både talen og hans værker vakte stor opsigt i samtidens Europa og inspirerede på mange måder debatten i Danmark. Både i form af de danske valgretsorganisationer, der refererede til John Stuart Mill i deres blade og deres skrifter, men ligeledes i forhold til den måde, debatten blev bragt ind i den danske rigsdag. Fra 1886 debatterede man nemlig kvinders stemmeret til de kommunale råd i Danmark i rigsdagen. Og her indgik John Stuart Mill ligeledes på dagsordenen. John Stuart Mill er det, vi med moderne udtryk kan kalde socialliberalist, altså argumenterer for rettigheder, socialrettigheder i den liberalistiske tankegang. John Stuart Mill fratager liberalismen sin kønsblindhed ved at argumentere for, at kvinder, både kvinder og mænd,
skal have lige politiske rettigheder og hermed indgå på lige fod i politik. Et kernebegreb for John Stuart Mill er begrebet om kvinders modenhed, altså at betragte kvinder som mature adults med ansvar og samme politiske potentialer som mænd. John Stuart Mills argument er, at deltagelsen ville uddanne både kvinder og mænd, altså at deltagelsen i politik har en selvstændig effekt. I det øjeblik, man deltager i politik, får man et alment blik på politik, man bliver politisk moden og kan på den måde være med til at kvalificere samfundet og demokratiet. Den internationale inspiration kom til at påvirke den danske kamp om valgret meget mere, end vi umiddelbart har vidst. Dette gælder naturligvis både spørgsmålet om eksemplets magt fra det internationale niveau, altså andre landes opnåelse af valgretten, men ligeledes internationale bevægelsers mobilisering, strategi og kommunikation spillede en rolle. De britiske suffragetter, deres radikale metoder og deres forhold til pressen var en anden inspirationskilde, som kom til at påvirke de danske valgretsorganisationer væsentligt. Endelig er det ved at fremhæve den politiske, filosofiske strømning i tiden, John Stuart Mills idé om modne kvinders adgang til politik og om deltagelsens uddannende effekt som en helt fundamental argumentation for kvinders opnåelse af valgret.